Hvordan undgår jeg kaninører på mine sokker? Og kaninører, det er jo altså de her to hjørner her, som man får, når man lukker af med helt almindelige maskesting med opsætning og det hele. Der findes flere måder at lukke af med maskesting, hvor det er, du kan undgå at få de her kaninører. Som udgangspunkt, så gør jeg sjældent noget ved det, fordi min erfaring siger mig, ligesom, at når man har haft sokkerne på et vis antal gange, så er det som om, at det her kaninøre her, det forsvinder fuldstændig, og som du kan se, så er det her stort set ubrugte sokker. Hvad hedder det? De kan altså undgås. Du kan undgå dem fuldstændig, og det vil jeg lige vise dig her, hvordan. I min strikkebootcamp 2021, Bliv en ørn til at strikke sokker, der vil jeg vise flere metoder til, hvordan du kan undgå det her kaninhak her. Men i denne her video her, der viser jeg bare en enkelt, og jeg har Magic Loop. Og første omgang, der sætter vi op og gør klar. Der strikker vi ikke garnet. Strikkegarnet, det hænger bare. Først så løfter du første maske løs af. Jeg beklager, det er min opvaskemaskine. Nå, første maske løs af. Næste maske løs af. Og træk over. Sådan der. Det var den første maske i begyndelsen af omgangen. Og så går jeg hen her til den næste maske herhen. Og her der handler det jo altså om at få denne her maske her trukket henover. Zup. Uden at tabe den her maske. Så er der gjort klar på den her pin, og der er altså blevet lukket to masker. En i hver side. Så vender jeg faktisk, at jeg har gjort det samme herover. Sådan her. Løs af. Løs af. Træk over. Jeg beklager, det er det hele, der kører her. Vaskemaskinen, opvaskemaskinen, det hele. Men her under corona, der handler det om at filme, mens man har et relativt stille øjeblik. Relativt stille. Herover, den sidste maske. Og læg mærke til den herover. Den er jo lidt løs, fordi det her strikkegarnet, det kommer fra. Det skal du være opmærksom på lige om lidt. Sådan, jeg strammer den lige lidt op. Sådan. Så er det gjort. Og så er jeg klar. Jeg tråder lige min nål. Nu lukker jeg bare af med maskesting, som jeg normalt ellers ville gøre. Så den forreste her, jeg skal lige gøre klar til min opsætning. Den ser jeg vrang igennem. Jeg syr vrang igennem, altså shrik, lige igennem masken. Der skulle ikke ske noget, og trækker igennem. På den bagerste pind, der kan jeg se vrangmasker. Der syr jeg lige ret og igennem, altså som om jeg vil strikke masken ret. Derfor så siger jeg syg, som om du vil strikke ret. Sådan der. Den kan være lidt stram nu, for jeg har lige fået den strammet til. For det var det, jeg sagde før. Hold øje med den. Det var, nu strammede jeg den lige til. Og når jeg har syet igennem her, sådan der, strammer jeg lige lidt igen. Godt. Nu er jeg klar til at sy min maskesting på helt normal vis. Så jeg siger, retter af, vender nålen, vrang og blive. Og hvis du synes, det her med maskesting her, det går lidt for hurtigt lige nu, så har jeg jo altså flere videoer her på min YouTube-kanal med de her maskesting her. På den bagerste pind, hvor jeg kan se mine vrangmasker, der siger jeg altid, vrang af, ret og blive. Sådan der. Hvis I tænker, der er noget galt med garnet, den er god nok, der er noget galt med garnet, jeg skal vise det her lige om lidt. Retter af, her på forreste pind kan jeg kun se retmasker. Vrang og blive, så jeg vender lige nålen her. Jeg kan godt lide at gøre det i sådan to hug der, altså et hug på hver pind. Sådan så jeg på den bagerste pind her siger, vrang af, ret og blive. Og jeg ved godt, at når man har de fleste teknikbøger, så er det sådan en længere trinraket. Og det er det også i Lenes og min teknikbogstrik, sådan her. Det man skal sørge for, når man syr her, det er, at man hverken får syet for stramt eller får løst maskerne, der kommer til at ligge herop. Man laver jo en ekstra pind med masker, og det er derfor kaninørerne kommer. Det er fordi, man har en ekstra pind med masker. Og når vi gør det her med lige at få lukket en maske af inden, så får vi ligesom buet, altså får givet sådan en buning på, hvad hedder det, på tåen. Og vi gør det jo uden at strikke, og det er det, der gør, at ørerne der, de forsvinder, men som sagt, så findes der flere måder at gøre det på.
Ret dig. Vrang og bliv. Vrang dig. Ret og bliv, hvis jeg kan få lov. Sådan der. Ret og bliv. Og hvis der er sådan nogen, der sidder og tænker, hvad minder det om en italiensk aflukning? Det er præcis det samme, man gør i den italienske. Der har man bare alle maskerne på én pind. Der kan man faktisk, hvis man bare strikker rib, ikke hvis man strikker patent, men hvis man strikker rib, så kan man dele dem og køre alle vrangmaskerne over på én pind, og alle retmaskerne på én pind. Og så man syge på den her måde her. Det er faktisk lidt lettere at huske. Det er et lille tip, det har jeg også en video med. Så det er altså, hvis du skal have lukket din italienske aflukning på din en ret, en vrang rib pæn dag, på den nemme måde. Sådan der. Så er der to masker tilbage, så siger vi, retter af, vrang og bliv. Og styrer igennem. Og jeg er glad for, at jeg har rigtig meget garn tilbage, for det er nemlig rigtigt, jeg havde sådan et garn, hvor det lige er blevet splejset sammen, fordi den har været knækket fra fabrikken af. Så splejser de dem tit bare sammen, og det vil man for guds skyld hverken sy eller strik henover, der skal man bryde og hæfte. Men jeg håbede lige præcis på, at jeg havde nok til at kunne sy, og det havde jeg jo. Retter af, det er de sidste masker, så siger jeg retter af, går på den bagerste pind, og siger vrang og bliv. Og så syr jeg her. Strammer jeg lige til. Sådan der. Strammer lidt mere til. Og så prøv at se her. Her der har jeg min maske, og den skal jeg ligesom have. Her der kom min tidligere maske, den kom ud her, og kørte den her ned, så den kørte ind sammen med den der maske. Der I kan se, der ligger en maske her, der kun har et ben. Prøv at se her. En maske, et ben. Den mangler at blive afsluttet med sit ben, så jeg kører den herind. Sådan der. Og så har vi fået elimineret vores ører her ret godt og grundigt. Prøv at se i forhold til den anden sok her. Den havde jo sådan nogle, der ligesom strittede ud til hver side. Der findes flere måder at gøre det på, og i bootcampen, der får du to måder mere. Du kan læse mere om bootcampen ved at følge linket her under videoen.